Er du nærmere på? En smule. Jeg håber, det var en af spørgsmål. Er du klar? Ja. Sprite eller Pepsi? Sprite. Anfører eller topscorer? Topscorer. Nyt ur eller nye sneaks? Nye sneaks. Tupac eller Biggie Smalls? Biggie. FIFA eller GTA? Call of Duty. Ronaldo eller Aguero? Ronaldo. Perfekt helflugter eller perfekt hovedstød? Hovedstød. Sverige eller første division? Første division. Taylor Swift eller Adele? Adele. Taylor Swift er en meget bad standing herude i Brøndby. Jeg havde også besluttet mig, lige meget hvem Taylor Swift bliver sat over for, så tager jeg hende ikke. Godt.